Ordet er jeres. Og hvis der er nogen, der larmer for meget, så peger jeg lige dem ud, for så er det de næste, der skal fremlægge. Nå, det er da beskyldninger igen. Ja, jeg vil først forklare lidt om den der Flamingo Fridays af yoga. Jeg vil først forklare lidt om flow i sangen. Der er sådan, altså, hvad kan jeg forklare, der er sådan, hvis det er musik, så er det her stemmer. Der er godt flow. Og det er sådan stille og roligt, men det er ganske langsomt. Og det er ligesom Jogens Færd og sangen, som jeg husker. Og så vil jeg forklare lidt om de forskellige sprogløg. Og i den her tekst, der er alle de almindelige sprogløg. Og så er der nogle af de ofte forekommende sprogløg. Og så er der så også nogle enkelte eksotiske, men det er dialekt og lyd. Så først. Det første sprogblok, det er jo det synlige eller udfarvede med anonym dansk skriftsprog. Der er det som et eksempel, hvor du ved, at vi har det, vi kan lide. Yes. Så bringer vi videre til toren. Fortaget. Der har vi ikke rigtig fundet noget. Så den springer vi over. I fremmedord, der har vi for eksempel rocket, som en raket, og Friday og fabulous. Der har vi nogle fremmedord, som der bliver brugt. I almindelig mundlighed og mundrethed, for eksempel som hvor man korter ordene af, der har vi det i orden, hvor der sådan er og op efter det, og så har man egentlig helt valgt at lade være med at sætte R ind i sætningen, så det bare kan sige, at det er i orden. Så er der også nogle almindelige som ikke og kan og lige, og så har vi også en, der hedder hoste, hvor det også er stavet H og S-N-I, i stedet for og så har vi også fundet nogle byord og aktionsledere, som for eksempel så, og så indtræk, som i den sammenligning, vi bliver sat op i. Alting er lysrødt, selv hendes indtræk. Ja, det er rimelig sjovt. Og så har vi også noget almen slang, single slæde, som betyder bil. Og dialekten, der kan man høre yogaen der københavnsk og video og sådan. Enten en hiphop enten der linke, sænket slæde og så hosen. Som sidder og lyder. Og kælling. Og så Eller kvinde måske bare. Ord på udenlandsk. Fabulous Fridays, Miami Vice, Eagle of Jesus og Rocket. Og så fandt vi nogle af rappernes særlige lingo. Og der fandt vi så det der Flamingo Friday, som sangen hedder. Det er yogaens pladeselskab, som hedder Flamingo Records. Udskrivet, det var bare de nogle kræfter som de der weekend ting. Ja. Den er helt vildt.